The feminine drink for him. Yes. Ôi, thank you, thank you. You're welcome. Hey, it looks like tequila sunrise. Yeah. You need to mix it really well before you drink. Thank you very much. Thank you. Hvorfor har vi ikke nogen servietter? Hvorfor har vi ikke nogen servietter? 1, 2, 3. Nâng song sang. Hun står og Good. venter. Very good. One, two. Hun står og venter, mand. Jamen, du skal bare Jeg svære er om ikke du glad, skal. men hun står og venter. Kan du ikke lade hende servere først? Jo. Hun tror, vi er for Du langt. skal ikke. Hvad sker der? Hvorfor er der gaffe? Hun tror, vi er for langt. Nej, du snakker som for langt derfor. Og min serviet. He need chopstick because he from chopstick. And you know Kish? He also from. No, shut up. Kommer. Nå, jeg smager den her. Den er meget sød. Du skal... Du ikke har rødt rundt. Du skal Det var det, hun sagde. Jeg skal huske at shake. Jeg er Han sur. har kun drukket sukker. Meget sødt. Nej, jeg er ikke sødt nu, fordi så kan jeg ikke få far om lidt. Nå, vi er i Fisktorv i dag. Vi skal spise par, vi spiser bansav, og vi får exotic drink. Jeg er her sammen med Joe Bakla og Natalie Gatøj. Det er ikke engang hans drink, mand. Han er set rigtig god lillebror. Han kan finde noget shake for mig. Hvorfor har hun ikke shaket for mig? Check it. Wow, looking good. So big. Very big. Yeah, very I told you big. guys it's Thank you. Crispy too. Så har vi fået far her. Farborg. Og plus bansav også. Så lækkert ud. Men Joe, han er smuttet. Han blev sur, så han er gået. Der er kun mig tilbage. Så det er kun mig og Natalie. Og vi lige venter. Vi har lige fået det, faktisk. Men det ser godt ud. Men det ser godt ud. Det ser godt ud. Har du lavet, eller? Hvad er det for et svært spørgsmål? Sriracha. For the Vietnamese from the south of Vietnam, they don't eat hoisin sauce. Not too much hoisin sauce because hoisin sauce is a little bit sweet. Yeah. So is this the north or south? North, this one is north. Yeah. Okay. You south Vietnam? My parents are south. South, yeah. South side. Yeah. So I love Vietnam. Okay. Love Vietnam. So we eat not so sweet. Så du tager fat til det. Vil du have mere til perfekt? Så nu skal jeg smage fad fra Fisktorv. Okay. Det er ikke ligesom, du ved. Nej, ikke ligesom din. Jeg kan godt lide, at du siger min. Ja, prop det i munden. Ja, sådan. Ja, mere i munden. Her spiser man fra. Du skal bare proppe sådan noget med. Nå, Den der kød der. altså suppen er virkelig nice. Det eneste der er, fordi personligt kan jeg godt lide mere kanel og stjerneanis smag. Ja, tak. Men bedre end andre steder. Rigtig crispy. Crispy.
Så Crispy han er ved at tabe det hele. Men jeg bliver også ramt. Du sprøjt over det hele. Du sprøjt over det hele. Du skal sprøjt. Sprøjt over det hele. Det er godt. Det er bare synd, at det blev lidt koldt, men sådan er det. Ja. Det er også vores skyld. Ja. Men det er... God crispy. Ja. God crispy, hvor der er rejer, bønnespirer. Helt sikkert. Okay, er du tilfreds? Ja, nu er jeg tilfreds. Okay. Nu er jeg tilfreds. Sådan. Sådan. Så er vi færdige med vort næsten. Men ham her, han... Hvis du lader tage mig. Det er den only store. Han kan ikke klare den store. Han sagde i starten, jeg kan tage helt for mig selv. For mig selv. 4 for... Hvad hedder det? For. Og så Bansao 3. Måske 3,5. Drink. Drink er 4. Det er super godt. Service. Service 4. Jeg siger også 4 for før. 5 for kylling. Bansao. Jeg kan godt lide det her dej. Og så var service 4. Så har vi fået Cheese. Vi får cheese. Only. Mig og Joe, vi drikker te. Og lillebror, han drikker... Han er mere til krop. Han drikker Icobi. Og sådan en cappuccino-kop, man får. Nice. Bare en fad. Den er større end strøget, det var det. Det tager ikke så lang tid at lave, ja. Så er det slut på ud at spise med de 2 ganduer. Tak for god mad her på Viet. Det var virkelig godt. Tak for i dag. Det var hyggeligt. Igen med min dreng. Jeg kan godt lide, at du advarer os først, inden du filmer Hvorfor en din advarsel? fuckhul. Fucking baklava, mand. Er det godt? Jeg forstod ikke, hvad du sagde. Det er godt, men det er bare synd, det er Hold blevet. kæft, mand. Du har med i munden. Jeg skal nok undersøge på. Jeg Du er umulig. slet ikke. Jeg kan slet ikke forstå, hvad hun sagde. Jeg havde ikke lige forventet det der. Hvordan? Shit.